fra Skive. Ja, det var jeg. Og der er I. Dejligt, vi kigger ind. I dag vil jeg vise, hvordan vi laver et ravstykke ud af det rav, vi fandt tidligere, hvor vi var på ravjagt. Det kan godt være, at jeg vælger et andet stykke, fordi det ser ud som om, der er en lille revne i den. Men vi prøver. Ellers så tager jeg en af de andre stykker, jeg har fundet på tidligere ture. Men vent og se. Det kommer nu i filmen. Er I klar? Så nu! Ja, som sagt, der var sådan en lille revne i, synes jeg. Så det skal vi lige prøve at slive ind til. Prøve at se, om vi kan bruge det. Så vi starter med at slive en flade fri. Og der bruger jeg en Korn 400 på den her smarte maskine, jeg har. Og man skal sørge med at passe på sine fingre her, fordi hvis man rører den Korn 400, så spiser den huden. Det gør den altså. Så pas på fingrene. Jeg har lige fået en til at hjælpe med det. Så bliver den pæn helt i overfladen. Man skal lige have alle sporene væk. Så tager jeg lige kanterne. Jeg laver den sådan lidt hjerteformet, eller dråbeformet, som man kalder. Også kan kalde det. Og så tager jeg lige sider og lige sider, og så runder jeg dem stille og roligt. Sådan der. I ser, det bliver sådan lidt dråbeform. Ja, så får jeg lige se, om jeg har fået alle grader væk. Og så skal jeg til at runde alle kanterne. Det kører på kanten der, så bliver de runde. Sådan de bliver sådan lidt blødere at mærke på, eller sådan ligesom rundt sten. Så der ikke er de skarpe kanter. Så mangler jeg bare lige at pusse af på forsiden. Så bruger jeg den her. Det er en tallerkensliber. Det er faktisk en gammel drejebænk, jeg har lavet om. Der bruger jeg en Korn 1000. Det er Korn 1000. Og det er sådan en blød skive, men man passer endelig på, fordi rammer man med fingeren med den her, godt nok er den blød. Men i det er en Korn 1000, det vil sige, at den er også varm. Man brænder hurtigt, fordi den sliver så pænt. Så nu kan I se, hvordan den begynder at skinne. Så tager vi en Korn 2000 og gør akkurat det samme. Kører over alle sider. Får den til at være endnu mere pænt og shiny. Og så er det bare med at passe på fingrene stadigvæk. Når man har gjort det, så kan vi se, at her nu begynder den faktisk at skinne. Se der. Ja, det er ikke så tosset, det der. Hallo! Så skal vi lige gøre den til sidste shiny. Og det gør man ved, at man sætter lige sådan en svamp på maskinen her. Nu skal vi se, jeg gør det lige nu. Det er den svamp der. Det ligner faktisk sådan noget til sådan nogen, der har i sådan en YouTube-studie, sådan en lydisolering. Der skal man ikke sådan rigtig passe på fingeren. Det bliver ikke så varmt igen. Men det kan godt, man kan godt brænde fingeren, men ikke voldsomt. Men det her, det gør simpelthen, at det sidste, det lige kommer op og skinne, så det bliver helt blank, ligesom om man havde givet lak. Prøv at lige sætte lidt lys på her, så man ser det. Det er ikke så godt, den der lys. Men vi prøver lige her, så vi kan få fornemmelsen af det. Ja, ikke tosset. Nå, vi skal have sat så en lille vedhæng på, så vi kan sætte min halskæde. Der bruger jeg sådan en her i sølv. Dem kan man jo forskellige hårbutikker. Jeg bruger lige sådan en bitte graveringsmaskine, hvor jeg sætter bitte bord på, hvor jeg lige kan bruge det der lille bitte hul. Når man bruger hullet, så skal man lige have noget lim op. Jeg bruger sådan noget rimelig stærk lim, så jeg ved, det holder. Så sidder den faktisk i og er klar til at komme en læderrand på. Nå, så bliver den færdig. Jeg har lige givet den sådan en lædersnor på i vedhænget. Hvad synes I? Blev den ikke flot? Jeg synes selv, den blev rigtig flot. Og den er virkelig shiny. Så hvis I kunne tænke jer den, så skal I bare skrive ravsmykke ned i kommentarfeltet. Så om en måned, så trækker jeg lod, hvem jeg sender den her til. Så hvis I kender en, som kunne tænke sig ravsmykke, så del den lige med dem. Og husk at give den en like. Og så ses vi næste gang. Vi ses! Tak fordi I så med! Vi ses! Wow, den er flot! Ja! Ses!